Altid dejligt. Så. Og så er du nervøs? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke? Det er helt tættere, så du kan komme op og blive vejt. Det er lidt der så dårligt. Så jeg hæver dig først lige lidt. Så du kommer op. Sig til, hvis det er blandet ikke. Hæv lige lidt ekstra, så du kommer op over håndtaget derovre. Jeg drejer dig lige herover. Så tager den. Så bliver du kørt ned her. Stolen. Så du kommer ud og kører en tur. Jepper. Se, hvor blondinerne er blevet af. Ja, det er dejligt. Så er det, så er du nede. Yes. Så til, hvis det bliver noget. Så vil jeg lige se, hvad der er her. Stiller sig 120,7. Ja, det er det da. Det har du nok regnet med. Hvis du synes, du er behageligt, så siger du bare til. Så ja. Holder vi lige en pause. Kommer fri af sengen. Ja. Er du fri nu? Ja, jeg er fri. Sådan, så er du fri. Ja. Så ser vi lige, hvad du vejer. 64,4. Du kan sænke. Så skubber du lige lidt. Der er numsen på. Ja. Kom på helt ned i det. Sådan. Ja. Sidder det godt sejl? Det sidder meget godt. Godt at dele. Det er rimeligt, det er godt. Jeg drejer dig lige rundt her. Ja. Sig mig en procent smule. Men så Flemming skal han også være med til at dreje. Det vil du faktisk ikke give, ja. Sådan der, så er stolen lige bagved dig nu. Ja. Og du skubber mig. Ja, så er det ikke slemt. Okay. Sådan der. Trækker dig lige tilbage i stolen her, Thomas. Det er godt. Så nu har du den lige under dig. Ja. Yes. Så kører jeg dig lidt ned. Sådan der. Det var godt. Ja. Så er det lidt træk over. Ja. Det er godt nok. Jo, det er bestemt sådan noget. Ja, ikke noget. Det er du god til. Ja, jeg falder hele tiden. Så. Forholdet. Nu er jeg ved opad. Yes. Så, og det sidder godt, eller hvad? Det er okay, det her. Okay. Og så ikke længere. Det går ikke godt, hvis vi stopper her. Ja. Fordi du hænger meget herovre. Okay. Ja, ja. Det er meget fysioterapeut. Det er det der med, at man ikke kommer langt op i hofteløbet der. Okay.